Vi mangler penge. Du har da ikke tænkt dig at sælge mine smykker, Karl Erik? Det er alvor, det her. Hvis alt går som planlagt, så runder vi 100 millioner inden ugen om. Det er dement. Jeg havde aldrig troet, at vi skulle synke så dybt. Der er netop faldet dom i Jan Erik von Bæk-sagen. Kevin Madsen er fundet skyldig. Der er en inde i det her rum, som jeg stadig elsker. Nej. Vil du være nu fri, og han skulle også til hende? Er du skide fuld, eller hvad? Ja, det der, det er dråben, du. Det er behandling. Op. Jeg troede, vi var enige om det her. Men hvis du ligefrem drikker dig fuld sammen med hende, hvordan fanden i helvede skal jeg så kunne opdrage hende? Det er sgu da mig, der har taget mig hendes opdragelse, hvis du bare tager dig selv. Gæld, jeg vil gerne have, at du passer lidt på os. Jeg ved godt, at du rigtig gerne vil være mor, men det går simpelthen ikke. Jeg vil selv have mit barn. Du kan være sikker på, at du ser mig igen, før du ringer det. Jeg kan godt lige holde om det.